Så er der ordentlige geder. I hvert fald pæne geder. Den er okay. Ja, det er sgu en pæn gede. Lige før hoppede nok over vandet. Ja. Nu er den godt nok allerede helt færdig med os. Ja. Det kan være, den tror, den... Ja, der lige helt ud. Den er pæn. Det er en rigtig flot gede. Den er fin. Holy shit, man. Og den spralsk en af slagsen. Der var en, der lige kommer til skade. Det var ikke helt træt endnu, jeg mærker. Skulle jeg lade den blive lidt i vandet? Den er virkelig. Den er ikke helt fint spændende. For satan. Jeg tror, det er ligesom før. Ja. Den bløder godt nok lidt. Jeg kan ikke fylde den mere. Smukt.